Hej og velkommen til min kanal, og selvfølgelig også den her video. Så i dag der vil jeg lave en Q&A, og det er egentlig bare fra Musical.ly. Og hvis I nu skulle til at kommentere nedenunder, at jeg har store ørering i og læbestift, så er det i anledning til i dag. Og jeg har skrevet, inden at de skulle stille mig nogle spørgsmål, at jeg nok skulle kommentere alle, men jeg har ikke regnet med, at der kom 41 spørgsmål, så jeg tager kun de bedste. Så lad os komme i gang med den her video. Så det første spørgsmål er, hvor gammel er du? Jeg er 11, og jeg bliver 12 til september. Har du nogle dyr? Hvis du har, hvad for nogen? Jeg har høns. Hvad går du til i fritiden? For det første går jeg i band om mandagen. Ja, forsanger. Men anden ting, samme dag, det er mandag, går jeg også til sang, og om torsdagen går jeg til dans. Hvor mange rigtige kærester har du haft? Ikke dem i 0, hvis det er tilfældet ved dig. Jeg har ikke haft nogen. Og hvad startede du på YouTube? Du er ret god til Musical.ly. Tak, Amira. Jeg startede med, at min søster optog mig at danse. Og det var på min gamle kanal. Ikke den her selvfølgelig. Men hvor jeg dansede på Videostar. Hvad hedder det? Videostar. Hvor jeg dansede til Company, Justin Bieber. Og så sagde min søster, at vil du ikke lægge den op på YouTube? Og så lagde jeg videoer op. Og så bestemte jeg så for at lave andre videoer også. Altså sådan, ligesom en Q&A her. Så det gjorde jeg. Er det ikke vildt, at lakserytteren har lavet en duet med dig? Jo, det synes jeg. Tak for det. Hvor lang tid har du haft sådan en god tøjstil? Altså, tak, fordi du synes, jeg har en god tøjstil. Men det startede egentlig, da jeg flyttede til skole, fordi så tænkte jeg bare sådan, lad os starte med noget helt nyt. Så det gjorde jeg. Hvad er dit yndlingsdyr? PS, elsker virkelig dine YouTube-videoer. Tak, Marie. Og mit yndlingsdyr er kyllinger eller høns. Hvad vil du være i din fremtid? Jeg vil gerne være model, skuespiller, sanger, fordi ja, det er det, jeg drømmer om, og så kan man også godt være det på samme tid. Så why not? Og så er der også mange, der spørger, om jeg går med make-up. Som sagt er jeg 11 år, så er der mange, der vil mene, at det er en tidlig alder at bruge make-up. Så nej, jeg går ikke med make-up. Banan versus jordbær. Det er banan, og livret det er duro med kebab. Og tak fordi I så med i den her video. Jeg håber, I har nydt den. Husk at smide like, husk at subscribe, husk at skrive en sød kommentar. Og del de her videoer med jeres venner. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min fremtidsvideo. Så hej!